Jeg fandt ud af, at jeg var lesbisk, da jeg var cirka 22. Det var da jeg mødte Vicky. Ja. Det var det omkring. Da jeg fandt ud af, at jeg var lesbisk, fortalte jeg det til mine veninder, faktisk lige med det samme. Så der var ikke sådan noget. Jeg ventede til det med mine forældre. Ja. Mine forældre reagerede virkelig positivt på, da jeg fortalte, at jeg var lesbisk, og at jeg havde fundet en sød pige. Jeg tror faktisk, jeg ringede til min mor og sagde, at jeg havde mødt Vicky. Jeg havde kendt... Vicky havde været hjemme med mine forældre og sådan noget, men de vidste bare ikke, at vi var kærester. Vores forhold ændrede sig slet ikke til vores forældre. Vi er gift på Rådhuset. Ja. I Holbæk. Ja. Fordi at Vicky havde ikke sådan lyst til kirkebryllup i kirke. Og det er også lidt... Jeg var lidt irriteret over, at de bare ligesom kunne vælge os fra, så det blev Rådhuset. I hverdagen mærker vi ikke noget til noget med, at vi er lesbiske. Ikke her, hvor vi kender alle. Nej. Det er mere ude. Det er virkelig møde nogle nye, og man siger, at for eksempel, at man skal ud og købe juletræ med familien, og mig og vi skal ud og købe juletræ med børnene. Så kan det godt være, at folk reagerer anderledes. Sådan, Vicky, det er da et sjovt navn til en mand. Ja. Så må man lige forklare dem det. Vores rettigheder er nok ligesom heteroseksuelles rettigheder. Vi har de samme ting. Der har jo før i tiden været det med, at vi ikke måtte gifte sig i kirke. Og så var der også dengang med vores første datter, Olivia, hvor jeg først faktisk rigtig adoptere hende, da hun var 5 måneder. På grund af noget med papirerne og sådan noget. Ja. Så vi kan ikke kunne få hende, hvis der nu skete noget med mig. Ja. Vores børn spørger helt sikkert ind til, hvorfor at vi 2 mødre i familien, og hvorfor der ikke er en far. Så helt sikkert. Ja. Især den største Olivia har spurgt en del ind til det. Ja, men det er jo også klart, og det